sker der? Vi skal lave breakdown shoes, og det skal være mørkt, og det skal være fedt. Simon, men Jeg prøver alt, hvad jeg kan, det gør det. det her det kan ikke komme med i den der video, fordi så får vi en ekstra regning. Det er det bedste, jeg nogensinde har filmet. Det er det bedste, I nogensinde har filmet? Det bedste, jeg nogensinde har filmet. Okay, ja, det er sindssygt. Flotteste, det nogensinde. Og det flotteste, yes, og det fedeste sted, ikke? Det er også det fedeste sted. Nå, Jeg er i gang, med mig. Jeg er i gang med at tjekke det ud. Tak for det. Og lidt Claus, jeg skriver lige til dem alle sammen. Vi ses. Længe leve kongen!